Jeg siger, ved du hvad jeg tænker på? Kan du ikke tage nogle billeder af de forskellige accessories? Måske et par sko og måske et kamera? Godmorgen. Hej, hvad så? Hej, hvad så? Nicky Boy. Vi har været 24 timer. Ja, vi er slet ikke gået. Husk, sluk af, sluk af. Ja. Var du her i morges? Ja, ja. Og så sæt gas foran. Jeg siger til dig, jeg løb ud af døren i går. Vil du sige noget om det?